Velkommen til Blinkboxen. I dag skal vi lave lidt forskellige ting. Vi skal kigge på nogle af de julegaver, jeg har fået, og så skal vi kigge på at lave en bait bucket, eller en avnspand, hvis man vil. Men lad os først starte og kigge på nogle af de få ting, jeg fik som... nogle af de ting, jeg fik i julegave. Allerførst så har jeg ønsket mig en af de her fra Savage Gear. Det er sådan en suicide duck. Den kunne jeg godt tænke mig at prøve i Kravhede Sø. Og jeg fik den i den sorte model. Måske den, som egentlig sådan er mest naturlig ligner en anden. Så den glæder mig rigtig meget til at skal prøve her til forår, hvor ænderne får unger, og gæderne glædelig en spiser den. Ja, den har så nogle propellerfødder her, som skulle lave en del larm i vandet, og så sidder krogen, der sidder fast på sådan en udløser. Jeg synes måske, den er lidt stram, men hvis gædens bid er voldsomt nok, så skal den nok udløse. Men den sidder fast i sådan nogle, klemmer man den bare lige fast der, så sidder den, så den ikke hænger og flagrer. Det bliver lidt spændende at se, hvordan og hvorledes gæderne reagerer på dem i Kravhede Sø. Vi vil selvfølgelig også gerne have... prøver at fiske andre steder, men nu er det jo primært i Kravhede Sø, jeg smutter hen, når jeg skal se, om jeg kan fange nogle gedder. Men ja, det bliver spændende. Så har jeg også ønsket mig nogle flere soft foreplay fra Savage Gear. Dem har jeg også fået i den her lækre farve. Den tror jeg også bliver rigtig gode. De har simpelthen en fantastisk gang. De her. Og man kan jo både avne dem op med den krog, som følger med, som man simpelthen sætter ind i slisken her, så ud gennem munden, så kommer sådan en lukke op, og så sidder den tre krog ned under her. Dem kan man også avne dem op med, men jeg vil bruge den der skaldlæben, eller lipskallen, vil jeg bruge til at sætte på den. Ja, så kan jeg jo godt lide svartongårds avn, og nu har jeg endelig fået nogle af de lidt større. Der er nogle MacRubber i pike-farven. Glæder mig også rigtig skal prøve med. Jeg har jo en MacRubber i den blå-hvide der, som er det avn, som har fanget bedst for mig i år. Men det er en MacRubber Junior. Det her er en rigtig MacRubber, og de er altså lidt længere, det her. Så det glæder mig til at se, om det fanger nogle større fisk så. Eller hvordan det ledes. Ja, og dem har jeg arvet op med en af de her smarte kroge fra Storm, hvor man kan simpelthen skifte vægten på. Så kan man sætte et bly på, som er tyngre, hvis man vil det. Eller også kan man bare køre den som en shallow skrue. Så det glæder mig til at prøve. Nå. Men ja, en bait bucket. Eller en avnspand. Jeg har bare en tur i Biltema, som I kan se. Koster 89 kroner, sådan en spand. Og alle de her baitspand, altså fra starten af, så er det jo en staldspand, som man har brugt. Det er en staldspand egentlig, som man kan hænge på kanten på boksen, så hesten kan spise fra, eller drikke fra, om man nu vælger på det der. For alle de færdigkøbte avnspande, så sidder der sådan en krog, der går ud her. Der har jeg tænkt mig, at vi skal montere måske ind fra en altankasse, blomsterkasse. Men man kan selvfølgelig også bare undlade at sætte dem på, hvis man vil. Det er jo kun, hvis man vil hænge den over reglingen på båden, man sætter dem på. Nogle gange, så er jeg ude og sejler med en båd, og så måske vil jeg prøve at sætte nogle krog på.
Men det afhænger jo lidt hvordan det passer til båden. Det er jo træls, hvis den hænger skævt, eller hænger for højt op, eller et eller andet, som man synes, at den er i vejen. Mange sætter den også bare på i bunden. Men vi vil til at lave sådan en. Og sådan en avnspand, den går jo simpelthen ud på, at det er jo så, man kan hænge sin avn op. Nu skal vi lige have klart det ind her. Så man kan hænge sin avn op, så det ikke bare lige ligger og slasker løst. Det er meningen, at man simpelthen man har nogle huller herover, og så kan man sætte krogen ind, og så hænger avnen lige på kanten der. Og det vil sige, at de får både luft, og de er tørre, men man har blandt andet også en rigtig god overblik over sin avn. Så det tænker jeg, det vil vi prøve at kaste os ud i, og se, om vi kan lave. Så lad os bare gå i gang. Følg med her. Yes, jamen vi har den her staldspand. Koster 89 kroner. Det billigste avnspand, jeg har fundet, eller bait bucket, som jeg har fundet på nettet, den koster 249 fra ABU. Som sagt, den har de kroger der, men jeg vil gætte på, at de kroger der, kan man nok købe dem til altankassen i Hjemmefix for ja, 58 kroner. Og så har man egentlig fået en bait bucket for okay billige penge. Men vi skal have boret nogle huller i kanten her, for at se om det kan virke. Så vi starter lige så stille. Og jeg vil nok egentlig helst have brugt et træbord, fordi den har en lille spids, som gør, at den bedre kan sidde fast. Men nu bruger jeg bare det, jeg har her. I kan se, at den smutter nemt. Men vi skal bare have den til at tage fat, så skal den nok gå. Sådan, så går vi igen. Og ja, så kan vi bare tage sit bait her. Og så kan det hænge smart der. Så vi skal bare have boret en masse huller nu. Yes, så har vi jo boret en frygtelig masse hul her i. I kanten af spand. Og som I kan se, så hænger der også en del plastikrest. Der må vi lige selvfølgelig skrabe af lidt. Jeg tænker også på bagsiden, det vil jeg sådan lige pusse det lidt af med en kniv, fordi her hvor det kommer ud, så kan man godt se, der var bordet kom ud. Så jeg tager lige en kniv og forordner det lidt. Så vi bare af sådan her, en kniv. Det er egentlig ikke noget, der har betydning. Det vil vi jo nok slidt af med tiden, men jeg synes, det skal føles lidt lækkert at røre ved. Jeg kan se på nogle af de der købespande, så har de gjort det, at de har simpelthen taget bøjlen væk, og så har de hæftet en bærerem i oveni. Jeg tror i første omgang, at jeg ville beholde min bøjle, og så se, om den er vildt irriterende. Lige umiddelbart lige, så tænker jeg, at det er kun de to blink, som kommer til at sidde lige her, som det ville være lidt træls med. Men lad os prøve at hænge noget navn i, og se, hvordan overledes det fungerer. Vi har en busty ark. Kan du lige hænge i her. Og en busty ark mere. Så har man en god overblik over sin avn. Nemt at tage med sig, og de hænger ikke de hænger luftet. Så når de har været i vandet, så tør de. Lidt en udfordring kan være sådan nogle avn med gummitail. Det skal man lige have fundet ud af, om man synes, de skal hænge sådan her. Så talen hænger og slasker op. Ja, nu er den her ikke så slem. Den har en lille tale, men nogle af de større, for eksempel den her, det kan man godt, at man synes, det ser lidt træls ud, at den hænger op over kanten sådan der. Kan man eventuelt vælge at hænge dem i den forreste krog i stedet for. Så hænger de også fint, kan man sige. Eller så har jeg faktisk overvejet at lave nogle kroge
af metaltråd, fordi det bliver for eksempel også, når vi skal til at hænge gummiarven der i, så kan man godt komme ud for, at der ser lidt fjollet ud. Hvis vi har nogen her, en gummiarven. Selvfølgelig kun de gummiarven, som er rigget op, men altså hvis man nu hænger dem i krogen, så hænger de jo op og slasker op over kanten, sådan her. Det er måske ikke lige det mest optimale. Så derfor har jeg tænkt mig at lave en krog, så man kan hænge dem forrest i jig-hovedet i stedet for. Så lad os prøve at gøre det. Og så tænker jeg, det er ikke noget mærkværdigt. Vi tager bare et stykke ståltråd. Jeg har bare noget billig hegnstråd. De fleste vil nok gå efter noget rostfrit eller andet, men hegnstråd er så billigt, så det kan man jo bare skifte ud, hvis det begynder at rostne. Who knows? Jeg tænker, at vi tager den bare sådan her. Så folder vi den lidt som et sæt, tænker jeg. Det skal nok blive godt. Og holde okay, tænker jeg. Sådan. Klipper vi lidt af. Så, lidt mere. Så står vi med en flad, der lige ud. Så kan det passe. Sådan. Så står vi med noget, der ligner sådan her. Grunden til den der er lidt længere, den del der, det er fordi jeg tænker, at den skal hænge ud igennem spanden. Men lad os lige prøve, se om det virker. Så vi kan sætte den der i. Sådan. Så er det en krog der, simpelthen som vi kan, som man hænger sit gummiavn i. Så hænger det ganske fint der. Og ja, I kan se, nu laver jeg krogen. Der hænger selvfølgelig af længden på krogen, men den Mark Rubber der, den når næsten ned til bunden, men den ligger ikke på en måde ned i bunden. Man kan selvfølgelig også vælge at synes, at når vi har kover til det hele, så kan man jo hænge alle sin blink i løkker og sådan der. Men jeg kan godt lide, at det er krogen, der sidder fast deroppe. Det holder lidt mere styr på den. Selvfølgelig kan man risikere, når man skal have sin blink, at de fastner lidt i hinandens krog. Men det er faktisk ret nemt at tage den så. Så det tænker jeg, det er en rigtig fin måde at gøre det på. Og så har man styr på sine ting og sager. I bunden, det kan man jo for eksempel lige lægge sin afkrogertong, eller tang, eller en ekstra, en ekstra forfang, eller et eller andet, ikke? Det bestemmer man selv. Men og som sagt, jeg har ikke monteret nogen kroger nu. Tænker jeg, at det kan man jo gøre, hvis man har lyst til at hænge over kanten. Jeg tror mest, at jeg egentlig bare vil have min stående til bunden. En ting, som kan også være rigtig god, det er at bruge nogle høller i bunden. Så at når du kommer hjem og hopper ud, måske hvis du har fisket brakvejen eller et eller andet, så kan du alle dine bait hænge, og så kan du bare give dem en tur med bruseren og få dem skyllet af, og så lader dem bare hænge og drøbe af, og så løber vandet ud i bunden. Så en fire huller i bunden, der er det i hvert fald i de bait buckets der, som man kan finde på nettet. Men lad os lige fylde vores baits på. Yes, jamen så har vi jo fået fyldt vores bait bucket op med lidt forskellige grusager, og så er den klar. Når man kører sådan en bait bucket fra Biltema, så kan man selvfølgelig også vælge at sætte et klistermærke på for et eller andet fedt fiskeri, man vil. Jeg tror, at jeg er lidt længere frem, så vil jeg nok male vores logo på spanden og så se på det. Selvfølgelig en ting, man skal være opmærksom på, når man har sådan en bait bucket, det er, at når man lige tager den og skal gå, at man ikke sætter fingrene ind under kanten. Fordi ind under kanten, der stikker selvfølgelig krogerne ud. Bær den forsigtigt. Brug måske hanken, når du vælger at flytte, så er du fri for at få en krog i fingeren. Og yes. Håber I... får jeg nogle idéer til, hvordan man kan lave sig en billig avnspand, billig bait bucket. Hvis man vælger at ikke modificere det, så koster det 89 kroner. Sammenlignet med 249, så synes jeg, det er mange penge at spare. Og jeg tror faktisk, med det penge der, så kan man faktisk også få sat nogle krog på, uden at man kommer op på 249 alligevel. Men det er jo alt efter smag og behag. Nogle gange skal man spare penge, andre gange skal man bare bruge dem på det rigtige udstyr. Det vælger man selv. Jeg har hygget mig lidt med det her projekt, som jeg har gået og lurer på et stykke tid, men ses en anden gang. Knæk og bræk derude.
Thank you.